Velkommen tilbage til Lord of the Rings. Vi har lige reddet vores ørneven fra at prøve at fange den onde fyrst et eller andet, vi ikke rigtig kan huske hvad hedder. Vi reddede ham da ikke. Nej, vi reddede. Jo, vi reddede ørnen for lang tid siden. Vi har prøvet at fange ham. We are ready to help. Nu skal vi prøve at hjælpe dem et andet sted her og nakke nogle flere orker. Hey, det var ham der fra videoen, der hvor de fejlede. Ja, det er rigtigt. Det her, vi er tilbage. Fuck, hvor ser du dum ud, Jeppe, med den der lille hætte på. Svin! Svin! Kan vi ikke kigge Axel? Og se, hvor awesome jeg ser ud, man. Jeg har sådan en ting i håret. Ja, en lidelig bitch med de der hjemme på der. Det ligner med, at jeg har sådan nogle bare helt grå øjne. Ja. Jeg er blind, men jeg kan stadigvæk skyde. Jeg er endnu en. Kom nu, er vi ikke snart færdige? Jeg tror bare, vi kan trykke mellemrum eller sådan noget. Nej, det skal vi ikke. Mellemrum! Jeg vil bare gerne stå. Jeg ved, om vi kan købe noget her og sælge ting her. Det kan vi sikkert. Det er som om, der er en smed bagved i baggrunden der, der slibede et eller andet mærkeligt. Jeg har 7.000. Fedt. Så jeg tror, jeg skal se, om jeg kan få et eller andet mega dyrt, jeg kan bruge. Jeg kan vide, om der er sådan nogle items, der er grønne og sådan et eller andet, ligesom alle andre RPG-spil næsten. Det tror jeg ikke, jeg tror bare, der er bedre. Jeg tror, det er bare sådan noget med, hvor man kan putte de der ting på. Ja, det er det, man skal nogle gange så det kan godt være, en ting er lidt dårligere, men så hvis du putter nogle ting i, så bliver den meget bedre. Så vi kan finde en, vi kan købe på os. Ham der, han ser awesome ud. Køb på goodbye, kaptajn. Det må være på en måde lidt min. Show me what you have. Han har udstyr og svær og skjold og... You name it! Hvad har han ikke? Han har ikke nogen bedre muffins. Og en økse. Hvad koster den? 700 eller andet? Eller det var en hammer. Den må jeg have. Den er købt. Og nyt. Den der, den. Og man kan købe meget. Han har alligevel rimelig mange ting. Er vi ikke enige om det? Nej, jeg kommer til at købe noget forkert. Åh, træls. Og den her, den er god, mand. Åh, nu er jeg fattig. Og jeg købte en hjelm, der var dyr. Jeg spørger, ja, det er til, at man kan ikke se, hvad det man har på her. Fuck, det her, det er jo meget mere durability end den ting, jeg kunne købe, så det er sådan lidt... Nej, jeg har lige fået sådan en ting. Lad os se. Weapon still cause stun 100%. Ej, lige se min nye hammer, der ligner et forhoved. Næ, en ørn eller et eller andet. Nå, jeg skal lige sælge. Jeg har fået en ny stav her. Den stav er god. Koster 1.000. Jeg tror, den er bedre end den, jeg har. Altså, det bliver jeg lige nødt til at tjekke. Så skal jeg gå ud, og så stille et dårligt design. Den er en del bedre end den, jeg har. Men den jeg har så, hvad hedder det? Hvis jeg nu køber den, og så får der putter nogle ting i, så kan den det. Hey, Jeppe, se lige min nye hammer. Så skunder jeg i gang med, at... item. Hvad kan jeg købe noget? Handsker, det kan jeg få bedre. 33. Det må være... Ah, den der kan jeg prøve op i. Forgive mig engelsk. Nå, har du set den nye hammer, jeg har fået? Nej, stadigvæk ikke. Undskyld. Altså. Hvor fuck skal vi hen egentlig nu? Det ved jeg ikke. Nu har jeg 900. Kan jeg få et bedre svær ind? Jeg ved godt, hvor vi skal hen. Okay. I ved godt, vi kan rejse rundt om det hele over hele mappen, ikke? Oh my god, vi er far vild. Ja. Hvor fanden er det? Jeg skal lige tjekke noget her. Nå, på den måde, så giver det op. Sig til, når I er klar. Ja, hvis jeg er klar, jeg er snart, jeg skal bare lige tjekke her, så den hvorfor der... Hvorfor kan jeg se nogle items, der er... jeg kan se nogle items, der er røde. Altså sådan, ikke sådan med, at jeg ikke kan tage det. Nå, det er garanteret bare, fordi jeg ikke har råd til at kunne købe det. Okay, jeg skal gameplay have... Gameplay stats, hvad er det for noget? Åh, det var mange, man havde dræbt. Okay. Jeg kan helt sikkert have det der svært, det var fucker bedre. Jeg synes, det er nederen. Jeg har lige købt noget, hos ham.
et fucking godt våben, og så nu finder jeg ud af, at der er et endnu bedre våben. Det skal man altid tjekke, Peter. Det sidder jeg også og tjekker. Jamen, jeg synes lige, jeg havde... Nu købte jeg kraftedeme også det, så har jeg to gode våben. Hvad giver det? Nå ja, okay. Okay, ny hammer igen, og der er ild i. Jeg skal have den her stav opgraderet. Så nu giver den Steel Hill Shanks. Så skal jeg bare bruge en. Er der nogen af jer, der har sådan en ting, man kan putte i en stav? Nej. Nå, så må jeg finde en selv. Prøv at se her. Prøv at se min ildhammer. Den gløder lige om lidt. Måske hvis jeg slår med den. Nå nej, det kan jeg ikke. Jeg kan godt se den gløde. Den giver 8 plus i fire damage. Are you needing supplies? Yes, I'm needing. Jeg har ikke nok coins. Jeg har 4 coins tilbage. Bye. Kan man ikke få sådan? Men man kan godt se det her. Det er nærmest sådan min bodies. For det her, det er Ranger, så de kan huske mig. Ham her Peter, han kan huske mig. Har du? Så har du. Er vi snart klar? Ja, jeg skal lige have de her sko på, så er jeg klar. Vi skal øve os på ikke at gøre det her så lang tid. Ja. Ellers så skal vi bare vente med at optage, til vi har gjort sådan noget her. Ja, det burde vi næsten gøre næsten her. Ja, okay, er I klar? Vi skal den her vej, vi skal den her vej. Nej. Vi kan travel dertil. 2 sekunder. Jeg så det på mappen lige før. Hvordan kommer map frem? Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke klikke på den. Sorry. Nå, vi skal den vej. Som Axel sagde. Ja, her. Man kan se det. Fuck, må jeg lige prøve at vente. Hvor stort er det map lige? Ja, stort. Jeg overraskede mig også over det. Jeg tænkte, fuck, vi skal mange steder. Man skal der er challenge missions. Det er sådan nogle, hvad hedder det, sådan nogle challenge. Oh, hvor gør de lidt langt. Ja, hvis du trykker zoom, så kan man virkelig bare se alt. Så kan du se hver eneste lille sted. Åh, barrel downs. Åh, det sted kan jeg godt huske. Lad os komme derhen. Åh, oh, det ser ikke rart ud. Nej, hvor er jeg henne? På nogen tænkelig måde, vi er der ikke. Hvor er jeg henne? Vi er der jo ikke, Axel. Jo, det der aks, der er i midten. Kan du ikke se det? I right. Der. For en lækker hot babe til. Ja. Okay, Peter, er du forelsket i Axel? Ja. Så må du gerne sige det. Jeg tror, sagtens gerne vil gifte sig med en dværg. Det tror jeg også. Jeg tror, Axels figur tænder på dværg. Fucking mærke. Dværg var så harde. Kom af. Find the missing rangers. Det her, vi skal finde rimelig uhyggeligt. Vi skal finde mine bodies. This is my element. Og lige om lidt, så har jeg det som om, at vi ikke er alene. Hvornår er vi ikke alene, Peter? Ja, det ved jeg ikke. Men vi er ikke alene. Ej, lige se, hvor hyggeligt det er at se ud på at se det der hul. Barrow Downs. Det minder mig så meget. Det er simpelthen bare et sted fra Lord of the Rings Online. Det ligger nemlig også nær Bree. Axel, er der ikke sådan en plant, du kan plukke der lige ved siden af til venstre? Den er vej. Hvad her? Der er en plant her. Hvor skal du hen? Der er noget herovre. De har været her for et stykke tid siden, synes jeg, de snakker. Plus jeg kan se sådan nogle blå sko her, så sådan nogle blå fødder, så der er sådan secrets. Hvorhen er secrets? Nå, det er det, du kan se, ja. Ja, det er det der ligesom... Patch. Hey, Axel. Ja. Ja, der er en her. Der er en herover. Jeg står... Okay, skal jeg se, om jeg kan crafte noget? Kan vi ikke lige kigge på det senere? Nu synes jeg snart, vi skal i kamp. Elixir of Learning, den bruger jeg. Let's get down there now. I want to find my ranger bodies. Ja, så kom herned. Det her, det ser fucking uhyggeligt. Jamen, det er virkelig... Det er også med i bøgerne, det er også skrevet i bøgerne. De går vist igennem det her område. Det er de dødes land. Ej, det er ikke det dødes land. Ej, nej, ikke sådan det er en masse graveområder. Jeg kan godt lide, at Axel begynder at lagge lidt. Men Axel, altså... Hey, smadre lige de her statuer! Ja. Jeg har en fornemmelse om, at der sker et eller andet, hvis vi gør det. Axel, altså det her sted, det her Barrow Downs, det er så et sted, hvor at der er en masse lig begravet. Og ikke nok med, at nogle af ligene, de kommer til live. Altså, nice. det er ikke der ligesom i film, hvor at Aragorn skaffer hele... Ja, nej, men jeg ved godt, jeg har læst bøgerne. Axel, der går du ved ikke en skid. Der går de igennem det her område. Oh my god, så er der bare guld helt hernede. Ja, der kommer... Axel, tak for at løbe videre. Hvad? Vi bliver angrebet herude, hvor du gik ind. Nå, ja, jeg så det, ikke? Præcis, det er de der skelettings, der. Sådan nogle drog og minder. Åh, det er undead.
Hvor er du hen, Axel? Jeg er bag jer, men I løber jo bare fra mig. Du var da løbet videre. Nej, jeg var løbet tilbage, fordi der var guld tilbage, som I havde åbnet op til. Og så skulle jeg da have noget af kagen også. Ja, du kunne bare være med at løbe. Jeg var også kage. Kage? Okay, de dør meget nemt, de her, må man sige. Men der er mange af dem, så man kan godt blive lidt nogle gange... Det er rigtigt nok, så det er ikke noget skal positivt tage det her i dem her. Det er ikke noget positivt lige meget hvad, det så har jeg sagt. Ugaard. De går bare derude som jeg ved ikke hvad. Prøv at løbe på den der guy derovre. Den nakker dem. Lad os skyde den. Skyd på den så meget som muligt. Ja, hvis han bare nakker dem, så begynder vi bare at... Skyde på ham. Den har en sten. Nak den! Dens kæbe er gået lidt i stykker, tror jeg. Jeg satte ild til den. Poor guy. Au. Jeg skal heales op. Nej, det skal jeg ikke. Det er ligesom en trold, den her. Det ja, er vist en trold. Au. Man kan høre endda dens trolde lyd. Sabia! Så. Den er død. Der var der skjold. Den gav mig en hjelm og rustning, mand. Den gav mig skjold. Det er jeg glad for. Det er altid dejligt. Hov, den okay, der kravler. Jeg skal stadig bruge sådan en irriterende ting, jeg kan putte i min power potion her. Den mistede hovedet. Fuck, jeg kiggede på... nu kommer der en mere. Trold til. Ej, jeg er nede. Jeg fik bare et slag, mand, så jeg er helt færdig. Ja, lad være med at slå mig! Ej, jeg er også nede. Oh god, det mener jeg ikke. Jo, det mener vi. Der godt, den der. Hold. Ikke slå. Det er godt, jeg lige... den ganger bare jorden. Gå væk! Så er vandet. Nej. Hey, jeg har ramt med en pil lige i hovedet. Jeg skal lige have noget liv. 5. Det sagde smæk det der på dig, hva'? Jeg skadede den 500, eller 600 faktisk. Hvorfor er det, den kun går efter mig? Det var da... okay. Sådan kan vi også bare forsvinde. Nej! Jeg tror næsten, jeg har brugt... Sådan. Jeg har næsten brugt alle mine live potions. Har du allerede? Eller jeg har brugt 6 bare på det sidste her. Hvordan? Det var fandme meget. Ja. Jeg har kun brugt 2. Jeg har en crossbow til dig, tror jeg. Nej, er det... Kampi... C-O-A-M-P-I-O-N... Hvem er det? Kampi... Champion, det er... Hvad hedder det? Det er jo dig. Er det mig? Ja, du er champion. Du er, champion du... only, men jeg skal være level 13 for at kunne bruge den. Ja, så er det jo derfor. Godheder. Ja, jeg sad også lidt sådan, woohoo! Jeg er også nede heroppe. Der er også noget der, ja. Heroppe har jeg fundet et sted, man kan kigge her. Prøv at se den der slags strung sudden war eller... Yep, der kommer de der sko her. Fordi, Axel, der er altså også sådan der er også nogle blomster. Hidden cash. Jeg kan ikke tage de der blomster der. Jeg ved ikke hvorfor. Så er det bare fordi du ikke er god nok. Jeg tror ikke jeg kan bruge dem. To sekunder, guys. Vent lidt. Peter. Lige se hvad jeg giver dig nu. Jeg tror det er den samme. Lad mig lige se. Man ved aldrig. Ja, det er jo akkurat den samme. Jeg stod nemlig også level 13 på den, så jeg sad bare... Jeg har et one-handed sword, der giver, hvad hedder det, 42 til 74 i skade. Altså, hvis det er one-hand, så vil vi ikke have det. Så har jeg en eller anden hammer, som giver, hvad hedder det... Ja, lad os bare komme videre. Det er en staff. One-handed eller two-handed? Det er en staff, så den skal jeg se på. Den er ikke bedre end den, jeg har, så... Altså, vi skal vente godt det der med, når vi er færdige med, at når der ikke er nogen fjender, så skal vi bare stå, sådan, når vi så også er færdige. Så, ja. På det her tidspunkt, så når vi stopper videoen, så skal vi bare stå sådan... Hold! Nu må vi lige blive ved. Shit. Okay, de har fået svær nu. Nej, hvad sker der med ham der? Han er blevet klogere. Han har ikke lært noget! Charge dem! Jeg er lidt ligeglad, man har lært noget. Han kan lægge sig ned og brænde. Han er ikke død nu.
Nu er han næsten... Co-op kill! Jeg kan godt at vide, hvad det der co-op kill betyder. Er det, hvis man er flere om at slå dem igen? Ja, så skader man virkelig meget, og så dør de nærmest Og det er så, får man så også mere XP ud af og sådan noget. Ja, det er præcis. Nice-on. Forvileren. Forvileren. Åh, oh, okay, before. Oh, fuck. Det her, det her kan ikke være godt på nogen tænkelig måde. Bare skyd dem ind, til de kommer for tæt på. Jeg kan godt lide, at den ikke har noget hoved, den der jeg kæmper mod. Yep, jeg skar også hovedet af en. Oh, fuck. Nej, jeg nåede ikke at bruge det, jeg ville gøre for at få dem væk. Så jeg er nede. Jeg redder ham, Axel. Fint. Åh, oh, det er fedt, det der, du kan egentlig. Jeg er nede. Jeg ved ikke, hvad der skete, det blev bare... Help me! Yep, arbejder på det. I'm crawling. Sådan der. Ah. Nu dør Peter. Skrid så med... Au. Jeg har så lidt liv. Jeg vil ikke bruge en healing potion. Det er spild. Ja, så vi skal bare redde dig, så er det perfekt. Ja. Men selvfølgelig, hvis jeg kan undgå at dø, så foretrækker jeg også det. Og hvad? Det ser awesome ud, man. Hey, prøv at se. Der er masser af guld herover, der er masser af guld herover. Ikke for os. Axel, du kan jo tænke på, vi kan jo ikke se dit guld. Nej, men det er derfor... Hey, det er derfor... den der væg, den ser mærkelig ud. Ja, jeg sad også og tænkte, den kan du garanteret smadre. Nej, jeg kan ikke. Det er garanteret det, at vi kommer ud af, eller sådan et eller andet. Ja, prøv at se, der er også en væg derover. Og der er også en derhen. Ja, der er også en der. Det er også den. Vi løber lige hen til hver eneste væg, jeg skal krafte. Ah, okay, det bliver smadret. Ej, gå væk. Nej. Oh, fuck. Nej, de flyver, hvis bare... Ej, selvfølgelig. De kommer ned, de kommer ned. De fløj godt nok ikke. De skader eddermame meget der med, synes jeg. De er bare her langsomme. Det er ham her, ikke med sværet. Der, jeg kæmpede mod en, den nåede slamst ikke at gøre noget mod mig. Hvis man bare bliver ved med at stå og slå på dem, så har de ingen chance. Own them! Jeg står bare og kommer jeg herfra. Okay, det kommer jeg så ikke til. Jo, jeg vil dække dig, det var det, der var meningen. Nå. Boom! Tyskadoosh. Jeg kan godt lide mit fireangreb, det sætter virkelig seriøst ild til. Hvad er det, der skyder bue pil efter os hele tiden? Jeg er snart træt af det. Okay, jeg kan se dem. Axel, hvad er med dit skjold? Magisk. Nå ja, jeg har mit skjold. Nej, jeg er nede, Jeppe, de går ikke efter dig. Så hjælp mig lige op. Jamen, Nå, hvor er skyld. Jeg troede, det var det, Axel han ville gøre. Ja, jeg har ligesom trappet det ham her. De gik efter Axel, så det var derfor. Final blow. Er han død, eller hvad? Ja, det tror jeg. Jeg har en fornemmelse om, at vi skal... Nej, der kommer flere nu! Yep. Hov, om min skjold er sindssygt. Nej. Hallo, vi skal lige hernede og tjekke først. Vi skal den vej, men vi skal lige hernede og tjekke først. Nej, vi skal... Det giver ingen mening. Vi skal ikke den vej. Der, vi kan vælge mellem to veje. Vælg lidt. Lad os prøve at gå tilbage hertil. Kan vi også gå igennem? Derfor? Vi kan også gå igennem her, Peter. Jeg er næsten sikker på, at den her vej, den skal vi ikke. Så... Nej, der kan vi gå ned en anden gang. Klik på Q, så kan vi se, hvilken vej den siger, vi skal gå. Ja, det er rigtigt. Men det er også på tide, vi stopper den her episode her, så vi stopper den lige, og så kigger vi på vores, alt det lort, vi har samlet. Og så ses vi i næste episode. Husk at give videoen en like. Det gør os mega glade, og det hjælper vores kanal med at gro. Comment. Og for at comment. Giv den en kommentar. Giv den en kommentar. Jeg gerne vil sige et eller andet, og så ses vi næste gang. Et for ti. Hej. Hej.